Can't Stop the Feeling, bas niveau 1. Her, når man spiller bas, så har man fire strenge. E, A, D og G. Man spiller dem ved, at man slår strengene an ved enten at bruge sin tommelfinger eller sin pegefinger. Det er hvad der er nemmest. Når man så skal få forskellige toner, så tager man sin finger hernede, og så trykker man ind på strengen imellem to af de her metalbånd, dem der går lodret ned. De hedder bånd. Så trykker man ind, og det er vigtigt, at man faktisk trykker lidt til. Hvis man ikke trykker til, så får man sådan en lyd her. Sådan lidt mudret, hvor der ikke rigtig er noget lyd. Så hvis man trykker til, så får man denne her lyd. Vi skal bruge tre toner til vores vers og til vores omkvæd. Første tone, det er tonen C. Den finder man på næstøverste streng. Altså næstøverste streng, det er A-strengen heroppe. Og så på tredje bånd. Og tredje bånd, det finder man altid. Man starter heroppe ved hovedet. Og så tæller man sig frem. Og et bånd, det er de her metaldutter, der sidder de lodrette her. Så første bånd, andet bånd, tredje bånd. Man kan også finde det, hvor at man kan se, at der er den første af prikkerne. Så vi skal finde tonen C. Den ser sådan ud. Så skal vi finde tonen A. Der gør vi faktisk bare det, at vi løfter vores finger hernede. Så har vi nemlig en løs A-streng. Så kan man stoppe en streng ved at sætte en finger på her. Eller hvis man nu havde den næste tone for eksempel, det hedder tonen F. Den finder vi på øverste streng heroppe på første bånd. Der kan man enten sige, at hvis man lader fingeren blive, så ringer tonen ud, så er tonen lang. Hvis man slipper med fingeren, så stopper tonen. Okay? Vi skal bruge de tre toner, og man spiller dem intakt hver, i både vers og i omkvæd. Det lyder sådan her, man siger C, 2, 3, 4, A, 2, 3, 4, F, 2, 3, 4, A, 2, 3, og... Dem skal man bruge både gennem verset og omkvædet. Når man så når til brun, der hvor at musikken bliver mere stille, så skal man bruge tonen C og siger under the light 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3. Så rykker man den her finger to bånd tilbage, altså ned til første bånd og spiller when we move, girl, we already know. 2, 3, just E. Så går vi op på F, tonen herop. Imagine 2, 3, just E. Og så går man tilbage til BB. Imagine 2, 3, og I dip, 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 dip. Så er vi på omkvædet. Du, du, A, og dum, bum, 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 bum. Og sådan spiller man bassen til Can't Stop This Feeling.